Der er æblefestival hvert år i skolernes efterårsferie uge 42. Vi er omkring de 40.000 her, det har vi været de sidste tre år. Æblefestivalen er et tilbud til byens erhvervsliv, kulturliv, foreningsliv, om at præsentere sig og vise, hvad man kan og hvad man gerne vil, og vise, hvad Æbeltoft egentlig indeholder. Hele altså vores startskud her, det er jo rigtig mange af de lokale foreninger. I dag er der løbeklub og vandreklub, og vi har haft islandske hesteoptog, og det er alt muligt inden for vores forenings- og kulturliv, som præsenterer sig, specielt her den første weekend. Og så er der jo så stadeholdere, det er lokale virksomheder, som selv producerer, og vi har økologer, som laver gedeost og pølser og noget, og der er bryggeri, og altså et lokalt lille gårdbryggeri, og der er chokolade, økologisk chokolade, sådan alt sammen lokalt. Vi forsøger at holde det på, at det skal være lokalt så vidt muligt, og det viser sig jo, at Æblefestivalen alt i alt uden for pladsen her genererer omkring det over 8 millioner på den uge ekstra, altså ud over hvad der ellers var. Så bare det er jo et godt mål. Vi har et kæmpestort telt, hvor der er en hel masse kunsthåndværk og arbejdende værksteder og en lille café, så og man kan sætte sig ned og få en kop kaffe der, og man kan se, hvordan de der kunsthåndværkere de arbejder, og man kan selvfølgelig også købe deres varer. Og så har vi jo et stort program for specielt børnene med forestillinger flere gange om dagen. Og det er mest med altså, børneteater og sådan noget. Så kan man selvfølgelig se en hel masse med æbler. Vi har en stor stand, hvor vi står og presser æbler. Og inden det kommer i, anden det saft, der bliver presset ud af æblen. Og det er kæmpe succes. Folk er helt vilde med det. Vi er meget glade for at være her på Fregatpladsen, et skønt område, hvor der er sådan en vis indhegning, kan vi sige. Men rammerne er faktisk ved at være fyldt ud. Vi kan ikke udvide her på pladsen, så derfor arbejder vi hele tiden på at få aktiviteter oppe i byen og lidt ude i oplandet. Så jeg vil tro, og jeg håber, at om 10 år, der fylder Æblefestivalen alt, hvad der er af ledig plads, altså torve og pladser og sale og alt muligt her i byen i hele den uge. Vi har et mål om, at vores 25-års jubilæum gerne skulle besøges af folk fra hele Europa. Så vi arbejder hårdt på det.